Så det handler om hele tiden at være synlig i markedet, altså ja. Det du gør her. Det er jo ikke kun kortvarigt. Der er jo en ny dag i morgen. Gør det så lettere at få kontrakter hjem, altså i og med at jeg har haft nogle... hvem du er, kan man sige. Ja, jeg har jo haft salgsmøder, hvor folk decideret har sagt til mig, at de føler, at de kender mig. Og når jeg snakker som sælgeren, så siger jeg jo, altså, så er salget altså lukket, inden jeg overhovedet starter. Du skal jo forestille dig lidt, at nu har du siddet og set et par videoer, og nu skal du i morgen ud og købe noget snedrydning. Jeg skal jo bare lave den rigtige pris, eller lige køre dialogen en lille smule korrekt, så får jeg jo sagen. Fordi de har fået tillidsforhold til hvis jeg har, du har købt mig. Du har ikke købt konkurrenten. Men du spørger konkurrenten, fordi du skal. Men du er meget mere tilbøjelig til at gøre, hvad jeg gerne vil. Du er også meget mere tilbøjelig til at stille spørgsmål til konkurrenten, som jeg gerne vil have. Altså, jeg kan jo også servere min kunders argumenter for at sige nej tak til konkurrenten. Okay, ja. Nu er vi langt ude, ikke? Men ja. Principielt set. Ja. Hvorfor? Altså, du leder nogle gange. Hvorfor skal jeg købe Bygtech? Hvorfor skal jeg ikke købe det? Det er fordi, det er dyrt. Det er nemt, hva'? Når man forstår mig ret, ikke? Du leder lidt efter argumenterne for nogle gange ikke at gøre noget. Ja. Men det gør det lettere for dig, kan man sige, at få lukket nogle aftaler. Ja, og på sigt er det jo bare brand. Jeg siger, at jeg har ramt 100.000 nu. Unikt. Det vil sige 0,1% af Danmarks befolkning. Ikke? Jeg siger, så tager jeg 200.000 yderligere, så har jeg stort set hele min målgruppe. Jeg siger jo lidt, der måske er 10.000 potentielle kunder til mig i Danmark. Det er sådan sådan et tal, jeg har kørt med. 10.000 potentielle kunder. Okay, det er 10.000 mennesker, jeg skal ramme. Principielt set er det ikke mere end det. Hvad vil du sige til den, der ligesom skal i gang for bare på? Du må jo have lært en masse. Men der er jo lige så mange gange, vi er ude hos folk, hvor folk siger, det kan de godt tænke sig at prøve, og så siger de, I skal bare tage Jens og så gå ud og filme en halv dag, og så prøve at se, hvad det bliver til. Hvis du vil sidde og mikrostyre hver eneste lille del af sådan video der, så er det, videoen koster 25.000 for 1 minut. Ja. Så er det, videoen koster det. Og så laver du ikke særlig mange af dem, for du løber tør for penge. Okay, det er fint nok at lave en enkelt video om, at du har lige været igennem et eller andet. Det vil jeg godt lige lave en kort video om. Ja. Hvis du skal diskutere at lave en virksomhedsprofil på baggrund af en håndholdt mobiltelefon, hvor der ikke engang er købt en mikrofon til. Altså, sådan ser jeg det jo. Ja, ja. Så jeg kigger jo lidt, hvad synes jeg om det? Men du siger, råd nummer et, det er, at man lader faktisk hyre en lige over for det ekstra, der skal til for at få en som Jens eller en anden. Eller... Alle stillbilledefotografer sidder med det problem, men der er jo ikke særlig meget arbejde kontra alle de fotografer, der er. Jens var jo stillbilledefotograf, og alle vil jo gerne komme ud og filme lidt. Ja. Han kan jo trods alt lige meget, hvor dårlig video, dårlig han er, så er han jo bare bedre til at holde det kamera, end du selv er. Ja. Altså, og så få den der mikrofon på, som giver lidt ordentlig lyd, så er du altså langt. Ja. Og alle her kan jo gå ud og filme noget, der er nogenlunde spændende. Ja. Altså, gå ud og filme byggepladsen, gravmaskine, eller altså, alle kan jo finde på et eller andet. Målgruppen synes jo, det er spændende. Dem, der ikke er målgruppe, synes jo ikke er spændende. Mm. Så man skal ikke være så nervøs for ikke at ramme sin målgruppe. Men hvordan, nu har du så kørt 152 afsnit, hvordan vil du hele tiden blive ved med at forny dig? Jamen, din hverdag, den fornyer sig jo ikke hele tiden. Nej, det gør den ikke. Så det er jo også, det har vi rodet med meget nu. Hvor vi går lidt i fokus på nogle andre virksomheder, på nogle andre profiler. Nogle andre ligesom mig, men som har drevet noget andet, gjort noget andet. Så jeg sidder nu, og vi skal lave en første prøveoptagelse på det, hvor vi prøver et nyt koncept af, hvor vi bare filmer noget andet. Jeg kender en, der hedder Jens Rømer, der har en gammel vinbutik inde i byen. Der tager jeg ind med en anden erhvervsmand, som han har en overskrift hængende på sig, som jeg synes er spændende. For at få et lille lag mere på. Jeg prøver at arbejde lidt mere fastholdt. Ikke for at tiltrække nye, men for at fastholde dem, der trods alt har fulgt med fra starten af, eller fulgt med undervejs. Ikke? Ja, altså få fat i nogle andre erhvervsprofiler, som kan inspirere. Ja, så det er ikke kun af mig. Jeg er lidt i tvivl om det. Går vi op eller går den ene vej, eller går den anden vej? Ja, så må det jo prøves. Altså. Ja, og alle vores tal går op, og det gjorde det siden vi startede. Ja. Så det går ikke den forkerte vej. Men er der andre ting, altså man skal med, du kan give et gode råd til dem, der vil starte? Altså. Ja, den første video, der er ingen, der ser. Okay, så der skal du bare skyde. Du skal bare skyde. Man skal tage lidt roligt i starten. Altså. Det der med, altså, der er jo ikke nogen, der kommer jo ikke 10.000 visninger dag 1. Hvis du siger sådan nogle overskrifter, hvis du prøver at belære folk eller være politisk og sådan noget der, det kan godt give visninger. Men er det det, du vil have? Det har jeg jo sagt fra starten af, jeg vil ikke have det. Jeg kører ikke politik eller prøver at uddanne folk. Nej, så er risikoen også, at man skubber nogle potentielle kunder fra sig, ikke? Det var min vurdering af det. Mm. Det vil jeg ikke. Så det har vi fastholdt lige siden. Jeg prøver heller ikke at lave at være meningsdanner. Kvinder skriver deres ansøgninger forkert. Ja, sådan en meningsdanner. Dem er der masser af. Det er lidt den der... Er det taletid på taletidens skyld, eller taletid for at få kunderne? Hvad er du ved, når du går på video? Ja, hvad er formålet med det? Ja,
altså det skal man være lidt skarp på, inden man kan. Ja, man skal lige afdække sin ligesom, hvad er virksomhedens behov, ikke? Et andet stort biprodukt af det her, det er jo også, det er meget nemt at rekruttere. Hvis du har en virksomhed, der du kan bruge video til meget, meget andet end salg og markedsføring, du kan også bruge det til markedsføring mod potentielle medarbejdere. Hvis du har svært ved at rekruttere medarbejdere, så det video, du er i gang med. Ja. Hvis du er tømmermester, har et skide godt tømmerfirma, men du kan ikke tiltrække tømmersvenden, så skal du ud og vise, hvorfor et godt firma du har. Og det må man sige, det er netop aktuelt for rigtig mange i byggebranchen lige i øjeblikket. Ja, altså, jeg kunne gå ud og lave nu en hvilken som helst tømmervirksomhed og lave en video, der vil blive delt blandt tømmersvenden. Mm. Det tager jo ikke 5 minutter. Det er jo bare at lave en eller anden slå søm i et træ med færrest muligt, og kan nævne en tømmerven, der kan gøre det bedre end mig. Bum, så har du dem inde på at like en kommentar, så kan du sige inviter til din side, og så kan du producere videoindhold omkring, så har jeg lige købt en ny firmabil med fyr og det hele, ikke? Pisse lækkert, ikke? Og Svend nu udtaler sig om det, og så sidder ham den anden Svend i sit firma og siger, jeg har sgu ikke noget fyr i min bil. Mm. Altså, du kan bruge det til alt det andet også. Men hvis du laver en du kan jo ikke skille dig ud med en klassisk stillingsannonce, så er du jo lige så kedelig som alle de andre. Jeg har fyr i bilen. Man kommer jo aldrig dertil. For det står jo hernede på side 47. Men det er jo noget af det vigtigste for en tømmer sådan en dag som i dag. Det er, at der er fyr i den der pisbil. Altså, en anden positiv ting, der er ved videoen, er jo også, at jeg påvirker med interessenter omkring mig. Banken, revisor, leverandører, alle omkring mig. Hvis jeg kan fortælle en god historie, og folk tror på den gode historie. Mm. Altså, det går jo aldrig mig imod. Nej, altså, det giver dig noget goodwill. Ja, bank har jo når banken skal låne dig penge, så har de en masse flueben, de skal sætte sig. Hvis banken siger nej til, vi tror ikke på det, selvom du har lavet alle dine flueben herovre, hvis det er de her papirer, du skal aflevere. Hvis den der mand, der sidder foran dig, ikke tror på dig, så får du ikke penge. Og det er jo i Vækstfonden og alle mulige andre steder. Ja, det er en af de vigtige dele, det er at skabe tillid. Altså overfor omverdenen. Ja, der er en masse, ja, men det er også det med, at man sidder nogle gange meget kortsigtet, får du kunder ud hos nævnemasse. Ja, ja. Sidste år, der brugte jeg knap 200.000 på at holde en fest for mine nærmeste leverandører. Hvis jeg tager min største kunde og hæver prisen 5%, så tager jeg min leverandør og sænker hans pris. Min største underleverandør sænker prisen 5%. Så tjener jeg dobbelt så mange penge på ham, end jeg gør på min største kunde. Ja. Hvad for en er vigtigst? Teoretisk set. Leverandøren eller kunden. Jeg kan tjene dobbelt så mange penge på min leverandør, som jeg kan på mine kunder. Hvis jeg gør det rigtigt. Og det er sådan lidt med videoen, at det er jo ikke kun kunderne, det er jo også, det er helt omverdenen, ikke? Mm. Du har jo succes med det her, og du hviler ikke helt på lavværende. Du er i hvert fald udvider med profiler. Har du andre ting i søen, du har tanker om? Det er primært det, jeg prøver at arbejde på nu, det er jo noget CSR-politik, hvor jeg prøver at give lidt igen den anden vej. Jeg startede om det tidligere videoer, de her med, at jeg er i gang med noget med samarbejde med Smilfonden, at ikke fordi jeg bliver træt af at høre på mig selv, men jeg bliver jo også mere bevidst om, gør jeg nu tingene også godt nok? Jeg ser jo meget mig selv kontra gennemsnittet, ikke? Jeg ser jo alle de her videoer. Kunne jeg gøre det bedre på nogle områder? Og det er jo sådan noget af det, jeg prøver at arbejde med selv, ikke? Jeg har også kunnet se meget, hvis jeg sådan nogle gange føler, at jeg har været for hurtig hos medarbejderne. Jens filmer jo meget, hvor jeg også ser min egen ageren over for en medarbejder. Jeg har holdt netværksmøder, hvor jeg nogle gange føler og sidder bagefter og siger, okay, jeg tager sgu for meget ordet. Jeg skal huske lige at holde min kæft, ikke? Jamen altså, okay. Nå ja, men jeg er da opmærksom på det. Men jeg er da opmærksom på det. Ja, jamen jeg er opmærksom på det. Jeg prøver at være opmærksom på det, ikke? Så der ligger også selvudvikling i det. Ja, det synes jeg. Det vi prøver. Det der i det, den der historie, det bliver også meget rosenrødt alt sammen, ikke? Det universet er jo meget rosenrødt. Det alle nederlagene har jeg jo haft. Alle de store tab og underskud og alle de der ting. Tabte retssager. Alle de der dyre lærepenge, man har troet, man har taget sig, ikke? Dem har jeg jo haft. Så det tænker du også lidt over, altså kan man sige, fra når der er en gang imellem også tur at vise, når det går dårligt. Ja, det vil jeg meget gerne. Altså det er jo det, når Jens er her en dag, som er filmet, så filmer han altså også, vi har reklamationer. Ja. Det er meget vigtigt for mig at vise. Ja. Vi har reklamationer, vi har sure kunder, ligesom jeg snakker med dem, og jeg har lavet noget lort. Hvis alle folk tror, jeg er perfekt, så kommer jeg også til at skal performe lige sådan jo. Ja. Så vil alle kunderne jo sige, hvorfor er du ikke perfekt her hos mig? Ja, så er forventningerne. Så er forventningerne også derefter, ikke? Det vil jeg jo helst heller ikke have, vel? Det skal være sådan nogenlunde, hvor jeg kan følge med. Jeg synes, vi har været meget godt rundt. Nå, så er snemanden jo kommet sit rette element udenfor. Jeg er også kontormand, så vi nok kan regne ud. Det vil sige, jeg allerede næsten fryser, og håret sidder også godt. Det har været en lang arbejdsdag. Klokken er nu 3. Den slutter dog først i aften omkring kl. 23-24 stykker, fordi efter sådan en snevejrsdag, så er der jo altså også en salting som regel, fordi nu har det tøet, solen har været på pladserne, og nu skal vi så ud og smide en gang salt i nat. Og det glæder mig til, trods alt det er det, jeg lever af. I så et interview her med Johannes fra BygTech. Det var spændende. Det er lidt den her baggrund, der er i snævneværelset for, hvor meget jeg også får ud af det.
Det her er jo en af de elementer, der ligesom også er nogle muligheder, der byder sig til for mig på baggrund af det her. Så nogle spørgsmål til, jeg render og laver, smid dem her i kommentarfeltet, så tager jeg meget gerne en dialog om det. Tak for i dag. Det var hyggeligt.